Goddag, velkommen til endnu en bitte video. Nu vil jeg lige prøve at vise, hvordan man kan brække et rådyr. Jeg vil lige sådan en bedient til at lægge her. Vi kigger lige lidt på den. Så prøver jeg lige at tage det her bag i. Det er det, der er sværest faktisk. Jeg skal lige lidt ned her. Så. Så har jeg lige lagt ned i en blåfure her. Stikker lige ind i halsen her. Og kører op her. Så er der åbent derind til. Tager vi her. Luftrør, spiserør, det følges af. Skærer det over helt herude på ugen. Sådan. Så kan man se her, det er åbent herind. Det er brystbenen, han her ind. Så skal den vej ind her. Så. Og det er her, man skal passe på tarmen. Så op til brystbenen der. Så mellemgulvet, det sidder herinde under. Det mellemgulvet, det sidder lige herunder. Ja. Der stikker jeg lige kniven helt lige langs brystbenet og åbner der. Og åbner der. Så jeg er jo i hånden ind over mellemgulvet. Og løsner mellemgulvet her. Og her. Så er mellemgulvet løsnet. Stikker jeg hånden ind her. Tag fat i struben. Hvis jeg kan. Så er det rykket bagud. Ja, det kom derud, ja. Så gør jeg sådan her. Så prøv at se her, der tager i mellemgulvet. Og rykker det bagud her. Og her. Du kan se mellemgulvet her. Ja. Og så inden så har man det skåret ordentligt fri herinde. Følger de lige med bagud. Så er det væk. Så. Er den brækket? Ja. Det gik det meget godt. Ja. Så skal vi lige have blodet ud herinde. Tak for denne gang.